mærket en skid endnu. Det er pænt koldt. Så er der god fisk på her. Så rykker det sgu. Første session med kameragang. De skulle gerne kunne følge med det meste af vejen her. Jeg går lige ud her. Jeg kommer ikke til at fortælle, hvor vi er, hvis der er nogen, der kan genkende det. Og det her på dramatisk vis bliver lækket til nettet, fordi jeg fanger en eller anden kæmpe fisk i dag. God fisk på her. Det er værd med at sige, hvor det er. Ellers kommer der kun videoer fra Furesøen. Starter med at fiske med sådan en her Fire Tiger, fordi den fik jeg rimelig fanget. Godt på sidst. God action. Fisker med en intermediate. Slow intermediate. Og en vægtet flue. Og jeg vil gerne ud og jigge den her ned i sådan nogle lange render, der er mellem tangen her i, eller hvad hedder det, vandpesten hedder det faktisk, tror jeg det er. Og det kan man gøre med de her vægtede fluer. Jeg har også en Synke 7 lige med. Så det er ikke fordi, at så jeg skal nok komme ned i hullerne. Men jeg tænker at starte oppefra, se om der er noget, der rejser sig. Og så lige så stille og roligt, som begynder at give op, der var et eller andet derinde. Jeg har lidt nogle ting, der skal være fokus på i dag. Det er for det første få en ny PR. Så er der god fisk på her. Det er derfor, jeg er her. Jeg har misset hele sæsonen. Jeg har haft skulderskade. Sådan noget indeklemt skulder. På grund af nogle fisketure til Trykken. Hvor jeg simpelthen har haft et for højt kast. Og har haft min hånd for langt op. Så det har jeg besluttet mig for, at det bliver noget, jeg tænker over i fremtiden. Der er flere ting, vi skal have styr på i dag. Mål, der vejede. Jeg har kun målt til lidt over 110 i dag. Så det er jo ikke så godt. Men jeg har en vægt med. Jeg tænker, måske i fremtiden, at vi begynder at fokusere mere på, det ved jeg sgu ikke, på længde. Det er også bare sådan, når man er i marts måned, ikke? Og du er ude at fiske gedder. Det er svært ikke at tage vægten, ikke? Det bliver sgu ikke tungere. Så man tager længden i maj. Det er godt. Super. Så kører vi længde PR for mig. Det er super. Skifter vi tilbage igen. Der er okay vind på i dag. Det er jeg pænt glad for. Jeg synes, det er så stenet, når der ikke er noget vind, og man er ude. Og det er sådan lidt en hårfin balance. Se her. Der er sådan en lille ø herude, ikke? Jeg driver lige så stille og roligt her. For at tage nogle lange. Får den til at synke. Kører lange. Får den til at synke. Kører lange. Får den til at synke. Når du fisker sådan nogle jigfluer her, der er frontvægtet, så er det rimelig fucking nice, når du, at du har en line, der ligger så sådan pænt højt oppe, så du ligesom får det der. Ligesom for hvis du lægger en line, der ligger hernede, så får du ikke den der jig motion,
Og den her flue her, den har sådan en hale bagved, der går sådan her. Så den ligger sådan og bøjer sådan her nede i vandet. Og det er jo rimelig nice. Hvis jeg så til gengæld havde levet mere på den, eller lignende, så jeg fisket med artikulerede fluer, og jeg gerne vil have den gjort sådan her, så giver det mening, at jeg sætter den ned på den her synkeline, ikke? Og med sådan en stor dragehale på, eller et eller andet, kan du få den til at ligge lige så stille og roligt, ikke? Men det synes jeg mest, det er mere sådan, det er ikke lige her, at den virker så godt. Du sidder for meget fast med fluelinen, og specielt når du kommer ind i de varmere måneder. Det er næsten umuligt at fiske med synkeliner, selvom det egentlig er en forholdsvis god strategi. Så er det sgu ikke optimalt. Man skal fiske sit vand så effektivt som muligt, og det tager tid. Jeg har sgu også brugt mange timer på at og ikke at fiske effektivt. Ikke noget efter, nej. Laver en lille rullekast ud, tager den tilbage, frem, tilbage og skyder den ud. Ikke mere end det. Tænk sådan noget, når man fisker med de her store fluer. Så prøv at tænke lidt på dit overhang og få lavet de her sådan lidt overhand spaycasts. Det gør det meget nemmere at fiske. Gør det meget mere behageligt. Du får fluen i vandet længere tid, og om din kast de er, om de er 15 meter eller 20 meter, det gør ikke det store. Ofte så kommer huggene rimelig tæt på, eller lige når du rammer vandet, ikke? Så du har lagt den lige op i. Sidst jeg var ude, var det meget på det her drop, der blev taget. Var det sådan, den sank lige ned i munden på dem, føltes som. Skulle lige blevet joinet af Mr. Douglas. Jeg er lidt spændt på at se, hvordan han kommer i vandet derhen. Det ser ud til, det er noget rimelig fucking kølig omkring. Sidder hen på en badebro med flyderingen i vandet. Og bare sætte fødderne ned i flyderingen, så jeg er spændt på at se, om han bare hopper ned for den der badering der. Den der badering, der havde jeg sgu ikke gjort. Så godt, jeg kan lave nogle lidt længere kast. Med sådan en god ven i ryggen. Der ligger jo et træ herinde, og alle ved, at du skal fiske træet af, til du sidder fast i det, og så trækker dig hen til træet og ødelægger spottet. Ellers har man ikke fisket det ordentligt af. Det var også en dogme i skydefiskeriet. Ellers gør du det ikke ordentligt. Det er jeg bestemt. Nå. Kommer psykopaterne igen. Der går helt og vokker. Døden er hvid.
og har nogle ret til det. Og vi tager på, så prøver at kæmpe meget med. Der er sgu ikke nogen fisk, der bider under dem der. Så er der god fisk på her. Det skal jeg jo ikke. Jeg prøver at holde den her hen i randen her. Ej, nej, den var lige oppe og tage luft før der. Det var for sygt. Hvad sker der? Den... Se om jeg kan... herude. Jeg tror, jeg er et godt sted her. Den er god. Det var derfor, jeg kom her i dag. Så nu... den er god. Skiftet til den blå flashflue der. Så det var nice. I sildefarverne, for der går masser af sild i det her vand. Nej. Der er dybt her, så du kan den... Ja, den trækker også godt. Ikke du kan. Den er slet ikke klar endnu. Og I får simpelthen mig med her. Skal I prøve? Nej, helt sikkert med en kameramanden her. Jeg tror, jeg skal fokusere. Det er ADHD'en, der spiller ind. Nej, hvor er du fint. Jeg tror faktisk... Det er sådan her. Har du stort net? Så stort net? Ja. Ellers så... Nej, den er for stor til mig. Her. Jeg har den. Sådan! Bo. Fint fisk. I får lige lov at hænge med. Jeg gider ikke snakke så meget, når Andreas han er der. Han synes, det er lidt pinligt. Fucking nerds. Skal man lige vente sig til. Men det vil være lidt åndssvagt, ikke? Og lige hoppe ind og sige, hold kæft en fisk. Ny PR på... Jeg får ikke vide den til. Jeg skal lige se materialet igen, men det er i hvert fald... Den var sådan klokkeklar 100 cm. Så en god metersfisk og på en 7 kilo. Så det var mega meget derfor, jeg kom her i dag. Det var det, jeg glædede mig til, og det var fucking det værd. Det viser bare, at husk at sende gode energier ud, når du fisker. Jeg må godt, det ikke er den største fisk i verden, men det er et skridt i den rigtige retning. Så tager vi den der 15 kilos næste gang.